sommer kommer vi til Kolding og Nørre for at spille Open Nordic Tournament. Det bliver en rigtig spændende oplevelse af turneringen. Vi har besøg af USA, og vi har besøg af England blandt andet, som har nogle meget stærke hold. Samtidig synes vi også, at vi selv har et godt hold og en god trup, som vi glæder os til at vise frem for tilskuerne. Turneringen det er en rigtig god forberedelse til EM-kval, som vi skal spille i efteråret i Andorra, og en god mulighed for at få spillet holdet mere sammen. Vi glæder os til at se jer.